Jeg hedder Emil. Og jeg hedder Mathias. Og vi spiller Minecraft. Og ja, det er overlevelse. Jeg lakker nogle får. Ja, det gør du bare. Jeg samler noget træ. Ja, samle træ. Vores plan det er, at vi skal bygge 2 huse. Ja. Emil han bor i det ene, og det skal være 2 forskellige eller 2 ens. Det finder vi ud af. Vi har i hvert fald tænkt på det her i gang. Vi har i hvert fald lige sådan cirka. Og det er vores første video sammen. Hvis vi får mange subscribers og likes, så vil vi lave en ordentlig fuld omgang af sådan nogle her videoer her. Men det kræver også, at vi skal lege så meget sammen. Ja. Men alligevel, så kan vi finde, måske vi få Skype og sådan noget. Ja. Men så skal du også lære at lave server. Nå ja. Det er jo en Windows 8, så ja. Ja, det er rigtigt. Okay, hvor jeg har 6 hjul, det er nok til en ting. Ja, det er det. Har du hugget noget træ? Ja, men du kun virketræ. Der er kun det virkeskov. Det skal vi ikke lige, du ved, Ja, du hjælper mig lige med hakket. Ja. Og vi laver en båd, og så prøver vi at se, om vi ikke kan finde et bladested af det her. Nå, det er flot. Nej, vi skal finde et sted, hvor der er, du ved, det er flot. nogle slags træer. Jamen, Og vi kan gå. undskyld. Vi kan gå, ikke? Prøv lige at sætte dit crafting. Ja. Og så går jeg. Okay, en båd. Skal du også have en båd? Vi skal have en båd. Hvorfor det? Vi kan jo ikke engang finde noget at sejle. Jo. Nå ja. Chicken. Die. Got you. No. Nej. Du skal ikke slå til mig. Sorry. Kom her, det fucking. Okay, jeg ved godt, hvor det der sted var. Altså der, hvor vi var før. Og crafting table og alt det der. Jamen, det har vi jo ikke brugt. Hey, jeg har fundet en masse grise. I don't care. Nå, grise. Okay. Det er fedt. Men vi har også brug for birketræ. Det er meget flot til gulv, synes jeg. Det bruger jeg næsten altid til gulv. Jamen, så kan vi bare hugge noget, og så kan vi tage videre. Ja, vi tager videre. Hvor er du? Ikke nu. Vi skal lige hurtigt have fået meget med. Ja, men hvor er du? Jeg er lige herhenne. Altså lidt længe. Ja. Lidt inde i. Jeg har set dig. Jeg kan godt huske hvor tilbage. Altså der. Det er også ret nemt. Det er kun på en lille del, så. Ja. Ja, det er en lille ø, så. Nej, det er ikke en ø, det her. Jo, det er det. Hvordan ved du det? Fordi at der er, du kan se, hvor du er henne. Wanna kill you today? Yeah. Hey, du glemte noget mad. Det er dyrbart. Okay, det er den her vej. Følg mig. Jamen, vi skal jo ikke. Nå jo, men hvis der ikke noget af at sejle i en båd. Hvad gør man? Men hvis der ikke noget af at sejle i en båd. Nej, men nu følger du mig. Og vi tager noget af det her. Okay, bare glem det. Jeg tror ikke engang det er en ø. Nej, vi tager nemlig herop. Der er rigtig flot. Og jeg fandt nemlig nogle egetræer heroppe. Jeg så nogle egetræer. Det vil jeg gerne se. Ja. Bare følg mig. Har vi brug for lidt mere uld, men jeg har 8 stykker. Nej, det har vi ikke. Okay. Og så kommer du hjælpe mig med at bage en kage. Jeg har fundet egetræ, som du sagde. Ej, hvad er det? Er det glas, det der? Hvor er du? Glas? Nej. Hvor er du? Jeg ved ikke, hvordan man laver glas. Du skal først ikke finde glas. Det er linglas. Nå. Okay, hvor er du? Nå, jamen det er jo fordi, du ser det fra et andet sted. Jamen, hvor er du? Jamen, det er så langt væk. Der, du er der. Ja, jeg har set dig. Okay, vi hakker det her. Ja, så kan vi få lidt glas og.
Hey, det vil egentlig være flot til siderne, det her. Guava. Fordi det er nemlig mørkt egetræ, og det skal vi ikke bruge til, du ved. Det kan vi bruge til siderne, ikke? Jo. Lad os nu lige tænke os om, inden vi gør i den åndsvæg, som du har tænkt at gøre. Nej, jeg kan Okay, ikke. prøv at se der. Fuck, hvor nice. Hey, vi skal bruge det op. Vi skal sgu da bruge det op, skal vi ikke? Ja, så skal vi bare lige have fjernet alle træerne. Men vi skal ikke ødelægge noget, det er så flot i forvejen. Jamen, vi skal ødelægge træerne. Men ikke alle træerne. Nej, kun dem ovenpå. Ingen nok. Men ikke dem her hernede, det synes jeg er pænt. Men det er jo sorte træer, vi har brug for noget, du ved, normale træer, altså egetræer. Ja. Det er mørke træer, det her, de er ikke så pæne. Kun så til smadrer sider. dem. Ja, Ej, jeg synes virkelig, vi skal et andet sted hen end det her. du ved da ikke, om der kun er mørke træer. Jeg havde mere træ end det her. Hey, der er egetræ. Bare ikke så meget. Nej, men... I have found nej, jeg har fundet det, du ved ikke. Et æg. Ja. Meget morsomt. Hej. Ja, selvfølgelig har de det. Du lyver. Ej, så må man har bare aldrig set det æg i flere århundreder, ikke? Og sådan... Vi beder til ægget, og det vil knække i morgen. Så det er, at det vil klikke. Arbejdsnarkoman. Det var noget Andreas engang skrev. Så bliver det ved med at være der, hver gang man får den præsentation. Arbejdsnarkoman. Hvorfor var det så, du lavede den der lyd bagefter? Fordi det er morsomt. Okay. Morsomt. Daniel, det er hans yndlingstræ, det her. Er det? Ja, stiklerne. Men vi har engang lavet sådan hvor vi har lavet sådan en hytte på en måde op i træet. Jeg har et godt sted, som vi lige kan overnatte fra starten. Lige her. Okay. Vi skal jo bare overnatte. Det skal ikke være pænt, hvor vi skal overnatte. Vi har jo også nok til en seng, så det er godt. Godt. Så laver jeg det lige nu, ja. Nå jo, grund til at jeg skulle stene var fordi at jeg, ja. Okay, hvor er du? Ja, det er nat. Kommer. Jamen i mand! Du har ikke set mig. I never seen you. Jeg er en ninja. Nej. Ja. Nej. Jeg er en ninja. Nej, du er min. Nej, jeg er en ninja. Nej, du er min. Du har altid vidst, jeg er en ninja. Du ved det godt. Du vil bare ikke indrømme det. Prøv at kigge på mig. Jeg er en ninja. Prøv at se. Ninja. Hallo. Du kan godt se det, ikke? Du lyver bare over på mig. Fordi du synes, det er så pænt til mig at være en ninja. Kan jeg lige det der? Nej, det skal jeg nok se. Nej, det skal du. Nej, Johan. Yes, I got it. Okay, må jeg godt lige finde det? Nej, Åh. du får det aldrig. Jamen, jeg skal have lavet 2 senge. Jeg skal nok lave det. Jeg skal nok lave det. Giv mig lige en hakke. Det er meget en hakke. Vil gerne hakke? Okay, lad os se om vi kan ramme det der crafting table. Har du ikke sat det? Okay, vi kan ikke se noget. Det er ikke godt. Hey, kan du godt se mig? Vi er lost. Ja. Så sæt det. Vi er lost. Så sæt det for helvede. Jamen, du har det. What? Hold nu op, du Jeg har det ikke. Hold nu kæft. Du holder det i hånden. Bare tryk. Tak. Okay, det var mærkeligt. Prøv at se. Okay. Ej, vi skulle have set det på mit skærm. Fuck. Det var virkelig mærkeligt. Der. Og nu har vi en kiste. Okay, og så har vi 2 senge. Ja. Der er ikke meget plads her. Nej, vi kan gøre mere plads. Hvad er det for noget? Jeg synes bare lige, at vi skulle... Ja. Hvad laver du? Hvorfor? Nå, okay. Jeg sover.
Arbejdsnarkoman. Og skal få 3 arbejdsnarkoman. Gå nu væk! Jeg skal ud herfra. Jeg kan ikke få lov. Jeg kan ikke få lov. Bliver du skadet? Ja, og jeg må ikke få luft. Nej, gå nu væk! Okay, vi rejser igen. Nej. Jeg vil have min egen ting. Jo, hallo. Vil du bo her? Nej, men skal der ikke bare gå ud og rejse? Jo. Fint. Vi skal rejse langt. Okay, så kom her. Men jeg skal først lige lave noget, ikke? Altså svært sådan noget, ikke? Ja, altså har du noget træ? Ja, du Nej, har der er det. sten. Undskyld, sten. Ja, du hugger det bare. Giv mig lige noget, der. jeg skal have. Nej, hug det for helvede. Men, okay. Nu har jeg træ. Altså, nu har jeg sten. Nej, nej, jeg skal ikke bruge det dyrebare egetræ. Det er ikke så meget. Dyrebare egetræ. Jamen, Styr. det vi har mindst af er dyrebart. Jeg skal ikke tænke her på guld. Ja. Jeg på guld. Godt. Jeg vil også have noget af det. Vi deler det så. Men ikke lige. Jeg ved, du er med ham. Vi deler det, Brian. Der er meget. Nej, hvorfor at dele det? Det er åndssvagt. Hvorfor ikke bare at bruge det sammen? Det er noget helt andet. Det er jo også at dele. Ja, det kan godt lide. At dele, det er, når at vi, ja. Ja. Det er ligesom at sige, bare glem det. Vi siger sten, saks, papir. Ja, du ved det godt. Han ved det faktisk ikke. Han tænker sig bare ikke om. Det er der ikke. Okay, vi skal have hugget noget mad. Ej, hvad siger jeg? Okay. Vi skal hugge noget mad. Nej, fordi vi skal have varme mad. Ja. Vi skal have stegt flæsk med svinekotelet på. Her, kanon. Stegt flæsk. Vi har ikke noget kul. Tal for dig selv. Du kan tale for mig. Okay, er du klar? Nej, jeg er ikke enig. Du putter kullet nogle gange i sengen. Ja, sådan er det bare. Ja, sådan er det bare. Jeg kan se, du har fundet iron. Hvad? Jeg kan se, du har fundet iron. Du har egentlig ikke dræbt særlig meget. Jeg så, du kunne 3 stykker. Hvordan kunne du egentlig? Jamen, jeg kunne ikke. Men jeg kunne heller ikke, jo. Du kender mig jo godt. Ja, jeg kender det godt. Bibi, du må da kigge på mig. Nej. Nu flytter jeg langt væk. Langt væk fra det sted, hvor du er der. Men det får du ikke lov til. Du ved ikke, hvor gammel jeg er. Jeg bliver sove. Nå, men det kan man bare ikke. Yes! Hvorfor er det, du løber væk? Fordi. Nå, der er du. Men vi skal videre, ikke? Ja, men vi skal først stikke noget med. Det er ligesom et eventyr, ikke? Ja, men... Vi har stik. Nej, ja. Lad være med at tage noget mad, jeg har givet dig halvdelen. Fuck dig, bitch! Jeg har kylling! Jeg har kylling! Nej, jeg har kylling! Giv mig det! Men, okay. Skal jeg sgu da ikke tage det ud, mens det er i Men det var ovnen? mig, der ville slå mig ihjel. Men det var meget sluk med det. Hvorfor fanden putter du kylling ind i? Fordi det smager meget bedre. Ja, jeg har lige taget dit kylling ud af ovnen, bitch. Der var altså 2 kyllinger. Ja, jamen Nå, undskyld. Her, prøv lige. Yeah! Lad være med at tage. Nej, det gider jeg ikke have. Her, jo. Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke. Ja, men det er stegt. Nej. Er det? Det vil jeg. Det er okay. Nu kommer kraften ud. Jeg kan ikke mere. Stop det. Nej. Okay, jeg kan ikke. Tog lige et stykke mere. Nej. Stop. Du får resten. Okay, du må få mit rå kylling her. Tag det. Så skal jeg have det. Fordi du kan